Ofte kaldes familieforsikring også for indboforsikring, da den blandt andet dækker alle dine ejendele i dit hjem i tilfælde af indbrud, brand eller vandskade. Vi kalder den for familieforsikring, fordi den ud over at dække dig og din families ejendele, også yder familien retshjælp samt omfatter en ansvarsforsikring. Ansvarsforsikring er potentielt den vigtigste dækning, du kan få brug for. Den dækker nemlig skader, du måtte forvolde på andre personer og deres ting. Her er et eksempel. Du er i et kort øjeblik uopmærksom på din cykel, og du rammer en fodgænger, som vælter og får slået et par tænder ud. Vi betaler tandlægeregningen, så du ikke står med en potentielt stor udgift. Udover at dække ejendele i dit hjem, dækker familieforsikringen også, hvis du bliver frarøvet ejendele uden for hjemmet. Bliver din cykel f.eks. stjålet, får du udbetaling til en tilsvarende med det samme, og så kan du være cyklende igen hurtigst muligt. Måske bliver din pung eller telefon stjålet ude i byen. Du får udbetaling for begge ting. Og det gælder selvfølgelig også, hvis du er ude at rejse. Med en familieforsikring kan du føle dig sikker i rigtig mange situationer. Få et tilbud på en familieforsikring, ring 70 12 12 12, eller få din pris med det samme her på if.dk.